andre, som har set så meget lort og menneskelige fordærver som dig. Carl, jeg synes, vi skal kigge på den her. Det sagde han om William Stark, ham den pædofil, der forsvandt. De har fanget en romadreng i et tog, der havde Starks pas på sig. Ham her, han har været forsvundet i 4 år. Vi forsøger faktisk at hjælpe dig, din lille lort. Kig på mig. Carl, stille ordet. Han forstår sgu udmærket, hvad vi siger. Stark, god karriere og svømmetræner. En dag kommer der en mand ind på station Ballerhøj. Han fortæller, at Stark har voldtaget hans datter. Nu fortsætter du den tur i klubben på sig. Inden så vi ud til begge. Det starter med, at han ville have, at skulle blive lidt længere efter træningen. Han ville have, at skulle tage mit tøj af. Altså, er han tilbage? Ham faren har modtaget nogle underlige, ret høje beløb kort tid efter, at han har anmeldt den voldtægt. Det er politiet! Assad. Stark skulle undersøge penge, der forsvandt fra forskellige nødhjælpsprojekter. Jeg har kun mødt Stark få gange. Synes det er prisværdigt, at stadig leder efter. Korruption, ministeriet, det polisen. Altså, Stark, hvor spurgte han? Vi har ham. Du har ikke en skid. Assad! Hey! Bliv der! Det var aldrig meningen, at det skulle komme til det her. Kom nu ind derfra, så taler vi om det. Vi kommer til bunds i det her. Hvordan vi gør det? Så er det færdigt. Så er vi helt færdige. I er jo vanvittige. Ja, det er så ikke første gang, vi hører det. Hvad hedder du? Olga.